Ja, altså, tak. din ikke mig googlede møgkusse, seriøst. Jeg skal smadre dig. Altså, vi glæder mig til at se det. Okay. Sker der noget? Ej. Hvor er det vildt, det der. Nej. What the fuck? Er det fucking klart, seriøst? Hvor er det sygt, mand. Så man bare stabber. Ja, så slapper jeg lige af, ikke? Kæft, hvor er det vildt, det her. Hvad er det? Fuck, det er svensk noget, mand. Jeg overgiver mig. Jamen, hvad kører han lige ud for? Hvad kører han lige ud for? For at se, hvor godt jeg kører lige nu, mand. Lad nu være med at jinx den, seriøst. Det er sgu da, fordi det er en stabil bil, seriøst. Stabil bil. Stabil. Stabil, billig bil. Jeg fucking hader dig. Hold da op. Hvem er os? Jeg er på vej til dig. Rocker, man. Rocker? Ja, hvis vi overlever, mand. Luk! Hvorfor holder der en bil der? Det er også akavet. Ja, hej. Jeg ved ikke. Du så ikke noget. Så har du selvmordsønsker, eller hvad? Hvad laver du, mand? Har vi galt nogle julekugler, hva'? Ja, sur, lille bi omkring. Fuck! Jeg kan ikke engang se, der er så meget sne, jeg ikke engang kan se det, mand. Hold da kæft, mand. Forhindringsbaner alligevel. Det er fast, jeg er fucking Melly. Fuck, nogle køjer. Hvad fuck snakker I om, mand? Hvad snakker du om? Nej! Jeg sagde det sammen. Nej! Ja, rolig nu, damer. Der er nok kender til alle sammen. Det var frem. Jamen, hun har det med at stikke knive for celibat. Er der fersken og sådan noget? De er fucking gode. Jeg skal have dem der med hår på. Ej, de er fucking gode. Nej! Fint. Måske det er jeres hjerner, der ikke rigtig Du har fucking skidtis. Ram kår, mand. ved siden af mig. Altså, mindre du har et dødssygt. Luk nu røven! Cyklister! Hold da op. Betale, mand. Det er en gammel aftale, der lå sådan fra sidst. Det er sgu da en uge siden. Præcis. Ja da. Bestilt forud. Ej, sådan er det bare nu. Altså, Har de bestilt forhud? Forud, altså du kan ikke tænke på andet end diller, det er seriøst sindssygt. Har du forstukket den så langt ind i hovedet, den er kommet op i hjernen, eller hvad? Hvad skete der der? Hvad laver din psykokælling? Ej, hvor er I kede af det, hva'? Kæft, hvor er det fedt. Altså, Darla og mig, han købte en bil til, fordi han kaldte mig et forkert navn. Det var i hvert fald ikke mig. Det er også nederen, at han har bollet dig 7 gange, og så kalder dig for mit navn, ikke? Det var jo så sjovt nok dig, der blev kaldt for Mie, ikke? Men overvejer, der er flere, der er på bolle. Fuck! Fucking slaver, jeg skal fucking knække dit far. Kan du finde ham? Der er ikke nogen, der spurgte dig, seriøst. Kan du komme herned, mand? Det er Katarina eller sådan noget. Nej, Selena, jeg tror, du viser nogle polske tramperkællinger, eller hvad sker der her? Står der polsk luder i panden på mig, måske? Nej, det gør der ikke. Der står Mie fucking Clausen. Mie to the K, forstår du det? Nå, ja, Mie to the K, ja, det kan jeg godt lide. Mie to the K og Fie to the K-sæt. Ja, fin. Luk den fede fjabbel. Hey, jeg skal med glæde komme og lægge jern alle sammen, det skal I tænke på. Altså, mens du har jern på, eller hvad? Nej, det kan hurtigt, nej, det var ikke det, jeg sagde. Det var dig, der sagde det, frøken. Ja, kan du ramme, eller hvad? Du har lige fået 200 joints, men du skal ikke brokke dig.
Jeg vil gerne have penge også. Du er seriøst fed og grim Ja, og du i fik vejen. også en kvart million den Rejs anden dag, dig, ikke? møgse. Fuck nu af, om jeg skal slice dig med en machete, eller hvad din møgstol, Ja, som så så kom. lille Altså, hvor skinke, du fuck er, det eller hvad? padding af. Hvad? Lad nu være! Ej, lad nu være. Godt kører, men ikke den anden for helvede. Jeg Den venter på anden. en Det kan du Fuck bare er det sige. der? Hvem er det der? Åh, fuck. Det vil jeg. Fuck er det? Nej! Nej! Hvad hedder det?